Hej og velkommen til TV-avisen. I dag skal vi se på vejret og en by, som er rimelig smadret. Vi håber, I vil have en god aften. Vi ses. Hej. I dag vil vi gerne se lidt på vejret, og her i Danmark kan I se, der bliver sådan meget sol, og her ved Nordsjælland er der rimelig meget frost, og nede ved Sydpolen er der meget sol, og her ved England er der også der er regn inden for næste uge, og op ved Nordpolen er der kommet rimelig meget sne. Vi håber, det ikke smelter. Vi ses. Så fik I at se, hvad vejret var. Så skal vi bare videre til den der by der. Vi håber, der ikke sker mere. Men vi tror, der er kommet noget dynamit, TNT og en lille smule brand. Og der er lidt oversvømmelse, og mennesker har været døde. Nu går vi hen til byen til ham, der sørger for det. Vi ses. Hej. Ved du, hvad der er sket? Nej, kun at der var bomber det hele. Ved du, hvad der er sket? Nej, kun at der var lidt ildebrand. Ja. Så fandt vi ud af, hvem der, at der var nogen, der vidste. Vi ses. Ja, så ved I det. Der er meget mere på et andet tidspunkt, men i dag bliver vi nødt til at sige tak. I så ved I det. Vi ses.